Yes, så er vi i gang. Der er flere, der har efterspurgt, at vi skal kunne uploade et billede til vores nyheder for eksempel. Så nu vil jeg demonstrere, hvordan man gør det. Vi har vores side her, vi har alle nyheder her. Og mulighed for at oprette en ny nyhed her. Så det jeg tænker er, at vi til at starte med går ind i vores database og gør plads til, at der kan være et billede. Vi har en struktur her med et ID, en titel og noget indhold. Så hvis vi går ind i struktur her, så hernede i bunden, så siger den add one columns at end of table. Det betyder selvfølgelig tilføj en kolonne i slutningen af tabellen. Det vil vi gerne. Go. Den kalder vi så news image. Det er en varchar i det her tilfælde 255. Det burde være rigeligt. Det her, det er jo selvfølgelig, hvor langt er filnavnet på det her billede. Vi satser på, at det ikke overgår 255 i vores tilfælde. Save. Så har vi lige pludselig en tom kolonne herover. Det jeg godt kunne tænke mig, det er, at vi lige skriver billede 1 måske. Billede 1.jpg. Og den kopierer jeg lige ned. Så kan man sige, at vi kan uploade en nyhed uden at vælge et nyt billede til den. Hvis vi gør det, så viser vi billede 1. Så det er sådan vores standard fallback image, og ellers skal den selvfølgelig vise det billede, der bliver uploadet. Yes. Det næste vi gør heroppe, det er, nu har vi oprettet en ny nyhed. Så derinde går jeg lige herover i mine filer. Jeg har min Musicon plain style liggende her. Admin, create news. Skal vi lige have den ordentligt liggende. Det er den her nye fil, createnews.php. Lige nu har vi en titel og noget indhold. Så hvis vi går ned og kigger i vores form hernede, så passer det meget godt. Vi har en titel og noget indhold. News title og hvor er vores name? Den der, news content. Så heroppe har vi vores form. Den hedder action lige med tomstreng. Det vil sige, den sender til samme side. Og igen, det er det vi fanger heroppe. Hvis der er trykket på den her knap, så vil vi gerne gøre nogle ting. Så har den method post. Det skal vi stadig have. Men vi skal også have noget mere på, for vi skal til at arbejde med filtyper. Og den her, den ser ret mærkelig ud, men I skal bare vide, hvis I vil arbejde med filer, så skal I have den her attribut på. Den hedder enc type. Og så hedder den noget med multipart slash form bindestreg data. Passer det ikke? Du har lige kigget på den. Den her linje skal man bruge, når man arbejder med filer. Hvis ikke den her står på, så fungerer det ikke. Og så bliver man lidt irriteret over, hvorfor man ikke kan få det til at fungere. Og så er det fordi, man har glemt det her. Og jeg har selv gjort det masser af gange, så nu siger jeg det igen. Den her skal stå på, hvis man skal arbejde med filer. Og derudover så kunne vi så godt tænke os at have et input, som er en file type hernede. File. Name, så kunne vi kalde den news image file, tror jeg. Og grunden til, at jeg laver den her ændring på hernede i slutningen, og ikke bare kalder den det samme som kolonnenavnet herinde, det er simpelthen fordi, at den bliver sendt til $_files, i stedet for $_post, som jeg vil vise lige om lidt. Og den indeholder på forhånd 5 nøgler. Så det er derfor, vi kalder den file, fordi så ved vi, at det er flere dele, vi arbejder med, og ikke kun billedet. For man skal lige foretage nogle ekstra skridt, når man arbejder med at uploade et billede. Vi laver lige et break, eventuelt 2, sådan så vi lige kan gå ind og kigge, hvordan det ser ud. Titel, indhold, og så hernede, choose file. Nu går jeg lige op i koden og deaktiverer min query her, sådan så at vi ikke kommer til at sende noget afsted, eller noget lige nu. Så trykker jeg opret nyhed, så får vi selvfølgelig vores 2 fejlmeddelelser. Hvis jeg vælger en fil her, billeder der, så siger jeg opret, og så sker der ikke noget lige nu. Igen, hvis jeg vælger, så kan I se, at filnavnet ligger hernede. Og nu valgte jeg ikke noget. Så kommer filnavnet ind. Det er sådan lidt en angivelse af, nu har du valgt en fil. Det vi godt kunne tænke os, det var heroppe i toppen. Ligesom vi har stående her,
vores yndlingslinje, printr, med $_post, så kunne vi godt tænke os at skrive $_files, for ligesom at se, hvad er det det her files array, det indeholder. Ligesom $_post og $_get, så er det her en super global variabel i PHP. Den er altid tilgængelig, det er noget PHP har opfundet, det er ikke noget, du selv kan overskrive noget. Og det er den, man arbejder med, når man arbejder med filer. Den indeholder, så vidt jeg husker, 5 elementer, et navn, midlertidig lokation, en størrelse, en fejl og en ting til, så jeg ikke kan huske. Hvis vi trykker opret nyhed, så kan vi se den her. Det er vores $_files array. Herinde har vi news image file. Det var det, vi kaldte den. Hernede i name, under file inputtet. Og heroppe, den har så sin egen sit eget underarray her, som hedder name. Der kan vi se filnavnet. Type, det er en image jpeg. Det kan den se ud fra filensen. Havde det været en zip, så havde typen været en anden, men nu er det billeder, vi arbejder med. Derudover så har den en midlertidig lokation. Den ligger herinde i den her mappe lige nu. Det gør den, indtil vi går væk fra den her side, så bliver den flyttet, hvis ikke vi selv har flyttet den før det. Så det er selvfølgelig det, vi skal. Og så har den fortalt os, at error, den er lige med 0. Det betyder, at filen er valgt, og der ikke er nogen fejl. Og så har vi en size, og det her, det er, så vidt jeg husker, i bit. Så det er sådan noget med, at den her, den fylder måske 5,5 megabyte, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker på, hvor lang den. Jeg tror ikke, den fylder i hvert fald ikke 55 megabyte. Så jeg tror, den fylder 5,5 megabyte, det her billede. Det er derfor, der står sådan en masse tal her. Er det divideret med 8? Så det er det her divideret med 8 simpelthen. Ja. Den har en eller anden størrelse, som er et stort tal. Og op i et par millioner. Så jeg ved ikke helt, hvad vi arbejder med. Men det er ikke megabyte eller gigabyte. Det er jeg sikker på. Så nu ved vi, at vi skal ligesom samle de her ting op. Så det første vi gør herop, efter vi har tjekket om vores knap er trykket, så laver vi nogle variabler. Siger news image name er lige med $_files, og det er et array, så jeg skal bruge mine firkantede parenteser, og herinde skal jeg angive, hvad er det for en del af det her files array, jeg gerne vil have fat i. Først skal jeg selvfølgelig lige vælge vores navn. Det er den første del. Og fordi det er multidimensionelt, det her tror jeg ikke, jeg har set før. Nogle af jer har måske. Så kan jeg sætte et par firkantede parenteser til på den anden side. Sige, den her del, som jeg markerer her, det første niveau, det er det, vi finder her. Og den del, der skal ind og stå herefter, lad os gå ned og tage name, det er andet niveau. Så vi siger først, vi vil gerne ind i det her array. I kan se heroppe, det er et array. Det her vil vi gerne ind og hente. Og derudover, inde i det her, vil vi gerne hente den her. Derfor skriver jeg den uden uden noget andet tegn imellem. Det er bare firkantet parentes, åben, luk, skrive første dimension. Og så laver vi et par nye firkanter til næste dimension. I skal ikke bekymre jer så meget om, hvorfor det ser sådan ud. Det gør det bare, og det er sådan, man kommer ind og fanger de her filnavn. Vi har 5 styks, så jeg kopierer lige. Så går jeg ind og henter her, at det er type, vi gerne vil arbejde med næste gang. Skifter det ud. Nu står der news image type. Og type herover. Type her. Temp name. Midlertidig lokation. Error. Og til sidst size. Man kan sige, lige i den her version, der laver vi ikke så meget validering på, hvor store billederne er, eller om det er et billede eller noget. Vi tjekker, om den er blevet sat. Det vil sige, hvis errors er lige med 0, så er der valgt en fil, så uploader vi den. Hvis errors er lige med 4, så er der ikke valgt en fil. Eller man kan sige, hvis errors ikke er lige med 0, så gør vi ikke rigtig noget andet end at sætte vores standard billednavn ind, som i vores tilfælde er billede 1. Der kan I så bare kalde den standard image.jpg eller hvad I nu vil, og så have den fil liggende i den mappe, vi skal til at oprette. Hvis ikke det giver mening, så viser jeg det igen. Jeg viser lige om lidt, hvad vi gør. Nu har vi nogle variabler, vi kan arbejde med.
hvor vi har hentet alt vores information fra vores files array. Så vi burde godt kunne udkommentere den her. Og så går vi lige ind og kigger her. Hvis vi gør sådan, choose file, så skulle der nok ikke så gerne ske noget. Jeg tjekker lige op og ned. Det gør der ikke. Godt. Hernede tjekker vi selvfølgelig på de 2 strenge, som vi gjorde tidligere. Det ved I, hvordan man gør. Hvis vi ender med at kunne komme ind i vores if statement hernede, det vil sige, hvis vores errors array, som vi opretter heroppe, er tomt, det vil sige, at der er ikke blevet tilskrevet nogen værdier til det endnu, så kommer vi ind og skriver vores query. Men inden vi gør det, så laver vi lige en if ovenover og en else hernede. Det jeg godt kunne tænke mig at vide, det er om filen er valgt. Så jeg siger if news image error er lige med 0. Det var det I så herinde på siden før. Hvis den var lige med 0, så det betyder det, at filen er valgt. Så vil jeg gerne, skal vi se her, så siger jeg, at så er vores news image variabel lige med news image name. Henter navnet op for vores files array, som I kan se her, og tildeler den news image. Hvis ikke filen er valgt, så vil jeg gerne have vores news image variabel er lige med billede 1.jpg. Igen her, vi tjekker om der er blevet valgt en fil. Fallback image er det hernede. Derudover skal jeg lige se om vi er nået hertil. Vi tjekker at filen er sat og det hele. Bum, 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 bum. Godt, så siger vi move uploaded file. File name, den ligger under vores news temp name, som I kan se heroppe. Det er den fil, vi gerne vil have fat i. Destination, hvor skal den flyttes hen? img slash, skriver jeg en variabel her, som hedder image name. Jeg har en fil i vores temporary location, midlertidig lokation. Den fil vil jeg gerne tage op, og flytte den til en mappe, der hedder img. img, for at gå ind i mappen, laver jeg den her skråstreg, og herinde vil jeg gerne gemme den, som det navn den har. Jeg har ikke nogen mappe herover, der hedder img, så den laver jeg lige. Den ligger her. Den er tom, som I kan se lige nu. Det er det, der kommer til at ske herinde, hvis filen er valgt. Og ellers hernede kommer vores news image til at indeholde billede 1. Så. Vi har valgt vores kolonner her. Vi vil gerne indsætte into news. News title, news content. Så siger vi comma news image. Fordi det var det, vi kaldte kolonnefeltet herinde. Og hernede sætter vi så vores variabel news image ind. Og den her indeholder enten det navn på filen, der er blevet uploadet, eller på vores fallback billede 1. Skal vi teste, om det virker? Skal vi se her. Godt. Jeg går lige ind og uploader siden igen. Jeg siger bare lige uden billede her. Hej med jer. Ikke billede på, eller billede 1.jpg. Det der gerne skulle ske er jo, at vi uploader, vi får en ny række hernede, hvor der står billede 1 herover. Lad os se, om det også lykkes. Det gjorde det, sørme. Nu kan jeg se, at den sender mig tilbage til index. Jeg vil gerne tilbage til allnews.php, den fil herover. Den fil, der ligger her. Så I kan se, at den ligger heroppe i toppen. Nu prøver vi igen. Prøver vi bare at sige med billede. Håber det virker. Tjek img-mappen. Ja. Vælger et billede. Tryk oprette nyhed. Håber det virker. Eller, det var det der skulle stå. Det er ikke det der står. Og nu skal jeg tjekke img-mappen. Og så ligger der så med et billede. Så nu har den flyttet billedet.
Vi kan ikke se det herovre, for vi trækker det ikke ud. Det kan vi lynhurtigt gøre, hvis det er. Her henter vi alt fra vores news. Så har vi news, content, så siger vi her. News, image. Og hernede under den her laver vi lidt p-tag, skriver img. Source, den ligger inde i img-mappen. Så skal vi ind i pop. Det kunne vi ikke der. Siger echo news image. Og fordi at jeg ved, det her billede, som I kan se, er utrolig stort, så går jeg lige ind og så siger AI width lige med bare måske 200. Så håber jeg ikke, at det bliver så stort. Og inden vi gør det, så kunne jeg godt lige tænke mig, at vi gør sådan den her, og så siger jeg mine filer, billeder, alle billeder, og inde i min Musicon Plain Style Admin IMG, der kopierer jeg lige den her over, og kalder den billede 1, sådan så vi har vores fallback image. Lad os gå ind og se, om det virker. Gjorde det ikke. Billede 1. Punktum. Det er godt. I kan se, hvad fejlen er. Bum. Så ligger billederne her. Hvis vi går ind og så siger, det kunne være, at jeg skulle lave en opret derovre fra. Sådan her. Vælger et nyt billede. Tager det her ned. Øj, det er flot. Siger opret nyhed. Så ligger det her.